Så klokken 10 minutter 3. Jeg ligger ved at falde i søvn. Så det er ikke så godt, solen skinner ind, så det bliver rigtig varmt hurtigt. Og varme på. 25. Så lad os tage en håndfuld kiks. Så jeg lægger sådan noget her, for øjnene falder i. Jeg må lige nok lige spole 10 minutter tilbage eller så. Så jeg kan drikke mere cola lige nu. Lige spise nogle kiks. Jeg har kun sovet 3-4 timer. Jeg er 10 minutter over 1 nu. Jeg må lige spole lidt tilbage. Han er på vej ind i en... går igennem en by der. På vej, han er på vej til... Så den der Saint Denis. Der er også nogle små byer rundt omkring Kåre. Jeg bekender ikke Kåre. Jeg har lukket det andet, når jeg nu kigger på den her. Og det er sådan, udkanten er sådan en lille by. Sådan gamle vogne. De bruger som hus. Nogle gamle hestevogne, der har været jul på en gang, de bruger det så. Kan man sætte sig op, hvis man har lavet en fange en hare, så kan man sætte sig op og koge noget mad. De var nu fattige dengang her. Det ved jeg ikke. Nu kan man jo sætte sig der. Så ved jeg ikke, om der sker noget senere. De spørger en eller anden, så får man en lille mini-opgave og så. Kan det godt være, der sker noget, hvis man sætter sig der en time. Alle mulige skjulte missioner og sådan noget. Man kan selvfølgelig også bare skyde dem alle sammen. Skyde deres gris og lave dem med bålet, det bliver de nok ikke så glad for. Og en lille by med en kirkegård, tror jeg, det der. Nej, det er masser små. Der har været hundredvis af sådan små byer engang. Flere tusind sådan små byer med træhus. Så er der en hovedgade med sådan en saloon og sheriffkontor med et hotel og en købmand og bedemand og barber.
slag. Ligesom man ser på westernfilm, så byen vokser så større og større. Med gader og sådan noget, så dem der har mange penge, de så bygge hus i mursten, i sten og sådan noget. De rige har bygget hus i mursten. Eller træhus med sådan nogle stenfundamenter. Det er korn, sædkorn, altså til såsæd, sæd til marker og sådan noget, såsæd til marker. Ja, det er jo bagom byen, men det er ikke alle bygninger, man kan komme ind i, tror jeg. Nogle kan man gå ind i. Så købmænd kan man nok gå ind i saloon og sheriff og sådan noget. Men nu er det nok hotellen, så ligger noget andet der. Der står en stor som hardware, det er en isenkrammer. Hardware står, det er isenkrammer, der sælger mad og skovle, patroner og petroleumfulammer. Det er hotel, Mount View Hotel. Sheriffkontor. Jeg kan ikke læse, hvad der står der. Så er der navnet på måske byen der. Nej, jeg tror, sheriffkontor kan man gå ind på og sådan. Nej, så doktor. Det kan også godt være, man går ind og... Nej, der står Grey Woolen. Det er måske navnet. Ikke sikkert, det er navnet på byen. Nej, Grey Woolen Mill. Det betyder gråhulsmøllen og sådan. Nej, sådan noget der forud kan også godt være gråt og beskidt. Det er det, jeg tror, det hedder. Jeg tror ikke, byen hedder Grey Woolen Mill. Det betyder noget med gråhulsmøllen og sådan. Tag en mundfuld cola, så jeg vil lægge mig og lægge os. Jeg vil gerne se det. Jeg kan ikke se det, når jeg lægger os hals over. Ej, det er jo helt vildt flot. Det er også fint nok. Man kan sagtens lege med heste i det spil. Man kan jo sagtens bare ride rundt og kigge på kortet og gå på jagt og så. Jeg tror ikke, man kan sælge de heste der i hestestald, fordi man kan også stjæle heste. Man kan stjæle heste, de der hestestald. Man går ind og skyder op i loftet på en eller anden måde, og så giver hesten en gulerod. Ja, man kan give en af de heste, der står der, en gulerod. Så fløjte af dem, så går det ud, så kan man jo ikke gå ind og sælge dem igen, jo. Så jeg tror ikke, de der hestestalle, jeg tror ikke bare, man kan gå ind og sælge dem. De der stables. En time og 40 minutter, så mangler en time. Før han er i Saint Denis. Så der er helt vildt mange detaljer, der er der.
Så når man nu har været der, hvis man har rang rundt det på 100 timer, så har man jo nok set bygningerne. Så det er jo et spil, der er meget, mange år gammel for mig, det er jo nyt. Jeg vil lægge mig i min seng igen.